Jeppe Kofod, jeg vil lov til at stille dig nogle spørgsmål omkring Fairtrade. Og Kisel og mig har jo været rundt på ca. 35 forskellige skoler i hele Danmark og fortæller om det gode, den gode historie af Fairtrade. Og vi har fundet ud af, at man sagtens kan fortælle om, at folk er fattige og lever i, kan du sige, næsten på sultegrænsen, uden at gøre danske børn ked af det, så de ikke får dårlig samvittighed af at høre om fattige mennesker. Fordi det er ikke ideen af, vi ønsker jo ikke at give børn dårlig samvittighed. Vi ønsker, at de børn her i Danmark skal få energi til at kunne arbejde for, at fattige mennesker skal få en bedre livsvilkår. Har du nogen bud på, hvordan Fairtrade ellers kan bruges i det danske samfund, så vi kan lære det her symbol at kende og lære, hvad det betyder? Jeg synes, det er utrolig vigtigt, at hele detailhandlen og supermarkedskæderne og butikkerne, de er opmærksomme på det her. Altså, det her er jo en god måde at få nogle bæredygtige produkter produceret under fornuftige forhold, og så hjælper man ovenikøbet nogle af den her klodes allerfattigste mennesker. Og jeg tror, hvis mange får historien af forbrugere, så vil de også gerne være med til at støtte det. Men de skal ligesom kende, hvor er det, det produkt kommer fra. Hvis der er en historie, det er tiden bagved, så tror jeg, at man har en større incitament til at købe det produkt. Ja, og det er jo sjovt at tænke sig, at der er ikke så mange, der ved, at det er omkring 5 millioner mennesker, der får gavn af Fairtrade. Og hvor stort det egentlig er, og hvor meget det betyder. 5 millioner er imod væk en del mennesker, man hjælper. Ja. Ja, det er jo en meget lille indsats, der i virkeligheden skal til for at hjælpe så mange mennesker til at løfte deres levestandard en lille smule og blive selvhjulpen. Det er jo også det, der er så fantastisk. Altså, at de kan jo nogle ting, de får lov til at bruge deres evner, og så sælger de deres produkter og kommer ud af fattigdom, eller ekstrem fattigdom, og så kan vi købe deres produkter. Ja, det er en fornem måde at have en samfund med dem. Jeppe, kunne man forestille sig en situation, hvor at det Fairtrade-mærke her slet ikke er nødvendigt længere? At hvor vi faktisk bare betaler en retfærdig pris for varerne, og dermed hjælper folk. Altså, jeg tror meget personligt på, at hvis man kan i sit supermarked, hvis man tager dit fødevareprodukter, ikke? Hvis du går hen og scanner, vil du scanne for prisen, hvis du så kunne få historien om, okay, hvordan er tilbydet det her produkt kommet, hvor geografisk er det henne, hvem har sat nogle ansigter på, hvem har lavet det, og hvordan er det kommet til det her supermarked, så vil man tænke over, hov, det ser ud som om, det er nogen, der, altså det er et Fairtrade-produkt, og det synes man, der er nogen, der har fået glæde af det. Det vil vi gerne købe. Og så måske betaler man måske en lille mere pris for det, men man gør det, fordi man ved, at man får noget godt. Altså man får en identitet med. Ikke? I stedet for bare at købe et produkt, som man kan være ligegyldig at være produceret i Kina under færdige forhold. Og det var skønt også, kan man sige, på skolerne at vise, at her er Danmark, ja. Og så bare herover Atlanterhavet, her er den Dominikanske Republik. Og så viste dem en film fra børnenes og de voksnes hverdag, og sige, de her går også i skole, de arbejder også og hjælper hinanden og har omsorg for hinanden. Og de har lige så meget behov for at få en god tilværelse, som vi har. Ved at være klogere og være under uddannelse og få et bedre håb for en bedre fremtid. Ja, det er rigtigt. Jeg tror da også, det her med, at altså, man kan relatere til hinandens liv, altså, det kan være svært. Altså, vi er jo lidt super privilegerede i Danmark. Vi er født i ekstrem rigdom, hvis man ser på verdens fordeling af ressourcer, ikke? Og så når man ser, hvordan andre mennesker, andre børn, hvilke vilkår de er født under, og hvad de skal vokse op i, og man kan så hjælpe dem med en lille indsats med at støtte sådan noget her Fairtrade-handel og produkter, det tror jeg har meget for sig. Og jeg har en eller anden fornemmelse af, at befolkningen også i Danmark og andre rige lande, at de godt kan se, at det er en god måde at støtte folk, så de kommer ud af fattigdom på, og så er det en konkret måde at gøre det på, ved at støtte Fairtrade. Det er en god historie, fordi produkterne smager jo også godt. Det er også en vigtig ting. Ja, de skal være ordentlige produkter. Jamen altså, det er klart, at kvaliteten skal være ordentlig, smagen produkterne, det skal være noget, som folk kan se, der er noget. Ja. Men jeg tror, hvis det er i orden, og designet skal også være i orden og sådan noget, det er jo vigtigt, man kan ikke, man skal stille de samme krav, så at sige. Men hvis der så er den der historie, så kan man altså tillade sig at tage et ekstra for det måske, og så får man støttet nogle fattige bønder, så kan det så komme ud af det. For det er jo meget sjovt nok, at der bliver jo solgt masser af Fairtrade, og faktisk er nogle af de største, kan man sige, kæder, der sælger Fairtrade, det er discount-kæderne. Ja. Så der er jo et enormt vækstpotentiale. Og så tænker jeg på, Afrika er begyndt at få gang i julene, og hvad hedder det, vi snakkede med en her på sådan et Fairtrade-seminar inde på Børsen for en uges tid siden, og hun sagde, at hun lige havde været i Tanzania, tror jeg det var, og hun sagde, at
det absurde er, at bønderne dernede, de bliver tilbudt en masse, kan man sige, færdige pakker med genmodificerede afgrøder, hvor der skal komme genmodificerede pesticider til. Men de kender ikke fairtrade, de kender ikke økologi. Hvis de, da hun fortalte dem om det, så sagde de, gud, kan man også det? Ja, ja. Kunne man ikke forestille sig, at det i virkeligheden er et kæmpe vækstpotentiale, også bare med en formidling, at det her, det er en mulighed for os også at lave, kan man sige, at slå sammen i den gamle andelsbevægelse, bare i Afrika? Det er en spændende idé, altså at lære hinanden også på kryds og tværs. Så der er masser af også eksempler her, vi kan finde det her på Bornholm, hvor at bornholmske producenter, f.eks. glas, de finder nogle partnere i Ghana, og så producerer man sammen. Ikke? Og der har de også en tradition for det håndværk, og så kan man så kombinere det og få noget rigtig meget ud af det. Så det er et partnerskab, hvor vi vinder, og de vinder. Det er jo, synes jeg, det smukke ved det. Man kan bedre kommunikere sammen, fordi det bliver et nyt demokrati, man taler med. Ja. Så kan vi kommunikere Danmark ude i verden på den her måde her. Det kan man, jeg tror nu, at det vil være altså også for Danmark, at vi er kendt for. Hvis vi er kendt for også det her, at være opmærksom på, hvordan vi kan hjælpe fattige mennesker til at få mulighed for at erhverve sig selv og komme ud af den ekstreme fattigdom. Ja. Tak for snakken. Ja, så lidt, ikke? Jeg har heldig med det. Ja, tak for det.